Yes, god fredag, god weekend. Det er godt nok flot vejr. Burde selvfølgelig tage ud et andet sted. 30 grader i lejlighed. Jeg har fået en lille forsyning af mad. Jeg prøver at læse resten af den her tegneserie, får den læst op i aften. Men der skal noget mere strøm på mit kamera. Det tager, selvom procenten er opladt 6 timer, så er der måske kun strøm til under en time på. Så jeg kiggede på, det er sådan en bordvaskemaskine, det er sådan en minivaskemaskine. Jeg tænkte på, den koster altså bare lige 1800 kroner. Ligel havde en for et par uger siden. Så 500 kroner eller sådan noget. Til 3 kilo tøj med at få en lille ekstra forsyning. Noget boller, kødboller i karri der. Der er sådan nogle æblesnitte. Noget tahin her, som jeg godt kan lide. Jeg ved ikke, hvor stille jeg stille den derop. Og nogle ekstra snacktomater. Så, og mælk og sådan noget. Og lidt frugt og noget ekstra gurk. Så har jeg 3 agurker liggende der, og rødbeder, som jeg ikke har. Så har jeg fået 2 leverpostej på leverpostej her. Så en anden leverpostej er puttet i fryseren. Der, jeg har faktisk ikke så meget pålæg, men nu har jeg der 2 leverpostej. Så nu er der er sådan lidt pålæg til godt ind i september. Jeg har så ikke taget nogen bolle op af min fryser, det passer meget godt. Lad os gemme 2 af de der boller der. I mit køleskab, og så prøver jeg at putte resten i fryseren. Så er der 4 med til fryseren. Det er noget. Det er sådan noget færdigt, lad os putte dem ind i, slæb hvad det er, en ude og en inde. Spise ind i morgen, og det er sådan nogle snack peberfrugt, kan vi lade dem være her. Men jeg har ikke lyst til så meget færdigt, men lad den bare være ude, jeg kan spise den i aften så. Så skal jeg have nogle flere fryseposer, så bruger jeg jo rigtig mange af dem nu. Og der er vist nogle deroppe. Men jeg binder dem ikke som super stramme, jeg binder dem op, så jeg kan pille dem op igen. Så der er nogle deroppe. Nej, det kunne være sådan en lille bollelæser. Kan jeg jo bruges flere gange, når der ikke har været noget, og ikke har været lavet på steg eller sådan noget, så smider jeg dem ud. Og kødpålæg og sådan noget, sådan noget brød kan jeg jo bruge, så længe der kun har været brød i. Så lad os lige få dem i køleskab, 2 der. Så det er godt nok, så jeg har sådan stort set mad til september. Nu på sigt købe noget de næste 14 dage. Så til 20. der, tror jeg, kan klare mig til YouTube-pengene kommer. Så jeg skal så se gøre noget. Nogle gange er det bedre ikke at gøre noget. Nu jeg har jeg betalt de regninger, jeg har. Og det er over 1000 kroner tilbage i 30. måned, så det er bedre, at jeg ikke gør noget som helst. Fordi så, hvis jeg kan gå en uge, ja, så har jeg også 1000 kroner til resten af måneden min uge. Nå, jeg har jo betalt, hvad jeg skal nu, og jeg mangler en boligafskrivning på lidt over 200, som også er penge til det. Så det er bedre for mig, at jeg ikke gør noget nu, altså jeg bare bliver her. Jeg skal ikke begynde at fare ud nogle steder hen i dag, eller morgen, eller... Fordi, kan hurtigt komme til at bruge 400-500, og så står jeg der med
og så bruger 500-600 kroner, jamen så har jeg 400 kroner tilbage i månederne. Så der boller til slagen den i måneden. Lad os spise den nu her. Nej, nogle gange er det bedre bare ikke at gøre noget, når noget der går godt. Nu har jeg betalt regninger, jeg har penge tilbage for nu. Så lad være med at gøre mere nu. Så lad være med at tage til København, lad være med at tage det til Lundby. Bare blive her 14 dage. 3 uger til min YouTube-penge kommer. Så jeg skal bare igennem måneden her, så har jeg 65 kroner mere om måneden. Og det er jo så resten af mit liv. Det er jo ikke bare... Det er ikke 65 kroner, jeg bare har ekstra næste måned. Det er noget, jeg har resten af mit liv, jo. Nej, de der 183 kroner nu. Min afdrag til min kasker, det er der faldet med, det er noget jeg har, ja, helt indtil jeg blev 68 gammel, indtil jeg ryger på. Nå, dem har jeg altid jo. Så. Nej, jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det, men jeg gør ikke noget nu, fordi jeg kunne godt tænke mig at overleve det her jo. Jeg kunne godt tænke mig at komme igennem... De år her uden at ryge i RKI og fodretten uden at jeg skal begynde at ryge igen og drikke og sådan. Så når det er klar til december, så har jeg sådan over 600 kroner mere om månederne. Så kan jeg godt begynde at tage et sted hen. Nej, jeg kom frem til januar. Til januar vil jeg så have 700 kroner mere om måneden måske. Så kan jeg til løbet og bruge på 100 kroner.